vicious. Hej, vi er brødrene Olsen. Yeah! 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 Hej, jeg hedder August. Jeg er 18 år gammel og spiller trommer. Hej, mit navn er Johan. Jeg er også 18 år gammel og spiller bas. Det er Daniel. Ja, jeg hedder Daniel. Jeg synger og spiller guitar. Og du er også 18 år gammel. Jeg er også 18 år. Og vi går i anden ende. Yeah! Jamen altså, sangen den handler om... der er faktisk mange, der tror, at den hedder Champagne. Men det gør den ikke. Den hedder Champagne. Den er på engelsk. Og så har jeg skrevet teksten, og jeg har skrevet guitaren, og jeg har skrevet... Og ligesom efter jeg skrev det, så fandt jeg også på Johans basgang, fordi han kan ikke finde ud af så meget selv. Og så fandt jeg også på Augustus trommer. Så ja, det er egentlig mig, der har lavet nummeret, ja.